Tak skal I have. Jeg ved godt, der er nogle mennesker, der er født ligesom teflonbelagte. Sådan at skidt kan ikke hænge fast ved dem. De kan vade ret gennem en møding og komme ud helt ren og fin og blank på den anden side. Det er noget mærkeligt noget, og det er noget, altså man er simpelthen født med det. Jeg kan huske, som barn, der var der altid nogle kammerater, som ens mor fremhævede som nogen, man godt kunne prøve at være lidt mere ligesom. Det blev aldrig en sådan helt nære venner, kan man sige. Men det er jo noget, der følger med hele vejen livet igennem. Hvis jeg nu skulle nævne en, som vi alle sammen kender, så vil jeg nævne en, som jeg selv sætter stor pris på. Kjeld Haik. Jeg kan ikke forestille mig Kjeld Haik meget beskidt med skjorten udenpå, hår i uorden og søvn i øjnene og dårlig ånden. Ganske enkelt, det kan jeg ikke. Jeg tror aldrig, det er sket. Kjeld Haik havde jo et udmærket musikprogram i Danmarks Radio. Det sidste ordentlige musikprogram, der hed Musikbutikken. Og det blev så lukket af Danmarks Radio, vel nok fordi man ikke kunne vinde noget, vil jeg tro. Fordi tv-underholdning, hvor man ikke kan vinde noget, det går jo ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Så kan man sige, hvad bliver der så af Kjeld? Ja, Kjeld bliver jo så desværre degraderet til vel nok det laveste, man kan være inden for tv. Der er hierarki inden for det, ligesom alt muligt andet. Han blev quizvært. Så kan man ikke komme længere ned. Jo, så skal man over i sport lige frem, men... Og så kan man sige, jamen er der slet ikke noget lavere end sport, så? Og der er så blevet en helt speciel afdeling nu, hvor alle dem, der er faldet igennem alle nettene, de bliver sammen, de laver kongestof. Det er jo en tvivlsom ære at blive sat til det. Men de er egentlig meget dygtige, mange af dem, synes jeg. Jeg kan huske, jeg så for et stykke tid siden, det var officielt besøg fra Luxembourg. Og man har tilkaldt nogen fra Luxembourg for at få Mary Donaldson præsenteret. Så holdt man en officiel middag på Fredensborg, og så skulle Mary Donaldson med første gang. Og vi sad jo plantet. I mit hjem, der satte vi os en halv time før programmet, for ikke at risikere noget. Altså, vi ville virkelig have det hele med. Vi ville også se, når folk ankommer og sådan noget, for det synes jeg er så flot. Det er jo helt vildt. Men vi var jo lidt på mærkerne, og det var man jo ud over det ganske land, for der var forlydende om, at Alexandra havde det lidt dårligt med Mary Donaldson. Kan I huske det? Det var ikke så godt, det der. Som om der var lidt jalousi. Det havde vi det ikke godt med i vores hjem. Det kan jeg lige så godt sige. Og vi var vågen over for det mindste signal, for om der skulle være noget. Og man zoomede ind på Alexandra, og vi kunne til vores store rædsel se, hun følte sig ubekvem. Det var som om hun sad og gerne ville være et andet sted, end hvor hun var. Og det fattede man ikke. Hun sad ved et godt middagsbord, der var Bertel Haarder og alle mulige. Og jeg tænkte, hvad kan hendes argument være for ikke at ville være der, hvis ikke det er for, hun har det dårligt med Mary. Og vi snakker om, hvad gør vi ved det her. Men så fik vi så forklaringen, da de zoomede ud med kamera. Hun har fået Ben Benson til bords. Det har heller ikke været nemt. Men jeg kom fra noget andet. Jo, Kjeld, han fik en quiz, der hed Vind Boksen. Og der er det problem med alle de mange quizzer, der er på tv, at de kommer nemt til at ligne hinanden. Der gøres store anstrengelser for at adskille dem fra hinanden. Prøv at tænke på Jeopardy, hvor man har lavet sådan, at man skal svare med et spørgsmål. Det er jo ikke bare tyndt, det er jo idiotisk. Men noget skulle man jo finde på, og det er i Vindboksen, der er det ligesom på Jeopardy, der bliver indkaldt 3 almindelige mennesker, og jeg vil da sige mange gange usædvanlige almindelige mennesker. Og de bliver stillet op på hver sin lille talerstol. I Jeopardy, der står de på en linje, og så for ikke at få det til at ligne det, så har man i Vindboksen sat talerstolen i en trekant, sådan, hvor man så kigger ind af midten. Og derinde i midten står så Kjeld på sin talerstol, og nu har Kjeld jo så stået og spillet guitar i så mange år, så han er blevet stiv i nakken. Så har man lavet en talerstol, sådan at han ikke skal dreje nakken overhovedet. Han kan bare, hele talerstolen kan køre sådan her. Det er jo fantastisk. Men jeg ved, de har meget bøvl med at få det til at fungere i starten. Jeg kender en, der arbejder ude på Danmarks Radio. Han mindes endnu med gru en dag,
hvor de var i gang, og så var der en af de almindelige, der sagde noget til Kjeld. Han stod derovre, og Kjeld han kørte med det samme år. Og så gik det hverken værre eller bedre. Den standsede ikke, da han kom derover. Han kørte bare forbi, og han sagde, det er så dumt ud, fordi ham den almindelige havde taget luft ind til at sige noget. Så han gjorde nærmest bare ligesom en akvariefisk, sådan. Og så besluttede han sig nok for, så tager jeg ham, når han kommer tilbage næste gang. Men der standsede han altså heller ikke. Og det værste var, at han accelererede. Den kørte ganske enkelt løbsk med ham. Kjeld måtte stå og klamre sig til talerstolen, og som man sagde, det var så mærkeligt, fordi de almindelige vidste jo ikke, om det var noget, der hørte med til konceptet, så de stod bare sådan helt alvorligt. Og så gik det jo hverken værre eller bedre. Kjeld blev, ligesom vi alle sammen ville blive, direkte dårlige. Og kom til simpelthen at kaste op i en spiral rundt i studiet. Og han sagde, da de endelig fik trukket stikket ud og fik stoppet det hele, der var alle i studiet svine til. Alle undtagen en. Og det var Kjeld, han var helt fuldstændig helt. Det hænger fast hele vejen igennem. Kan I huske i gamle dage, da vi var det der, vi ikke skulle have været? Kan I huske, hvor vi gjorde nar af de velbjerge? Og de blege, og de kedelige, og det var helt forfærdeligt. Kan I huske, hvor grove vi var? Det var så skrækkeligt. Hvorfor holdt vi egentlig op med det? Det var jo... Det var der absolut ingen grund til. Jeg mener heller ikke, at der sådan set ligger en beslutning bag. Jeg kan ikke mindes nogensinde nogen, der tager den beslutning, at nu vi holder op med at gøre nar. Jeg kunne bare pludselig konstatere, at vi gradvist holder op, og nu er vi helt holdt op. Og sådan tror jeg, det er med mange ting, man lægger ikke mærke. Ligesom fedme. Man tænker jo ikke over, før man allerede er fed. Så er skaden sket. Døden for eksempel, den kommer heller ikke lige sådan. Det er også en, man går og lægger op til længe. Så man siger, hvordan kan man vide, at man er ved at lægge op til at dø? Jamen, man kan jo prøve at spørge sig selv, tilrettelægger jeg mine aftener sådan, at jeg kan sidde og gætte med på tv? Så er man da ikke frisk mere i hvert fald, vil jeg sige. Eller ved jeg, at jeg vil gå 300 meter for at købe et blad for at læse om en, der har spillet med i Matador, der er blevet skilt for 3. gang. Så står man med det ene ben i graven. Jeg kan huske den dag, da vores kronprins blev forlovet. Det er jo en dag, som ingen af os glemmer. Jeg synes, det var en dag, hvor man ligesom gik lidt ved siden af sig selv. Og jeg kunne da ikke sammen med ham noget som helst. Det lå sådan i baghovedet hele tiden. Han er blevet forlovet og tænkte, hvad skal vi gøre? Og det var jo også en dag, hvor aviserne ringede rundt til alle dem, de havde billeder liggende af. Jeg mener, det var Ekstrabladet, der ringede til mig for at spørge, hvad jeg mente om kronprinsens forlovelse. Og jeg synes, det var så stort, så jeg var nødt til bare at sige, jeg synes ikke, jeg vil blande mig i det. Og så sagde de, jamen, synes du ikke, det er spændende? Og nu, spændende, det er jo et stærkt ord, altså, fordi der er også en vis forudsigelighed i det her. Jeg vil nok sige, skulle det have været spændende, så skulle han jo for eksempel være kommet med en mand. Hvis vi har haft udsigt til en dronning Paul Erik, det har været spændende. Det har vi da aldrig haft før. Men der hørte jeg nemlig den dag, man sagde på TV2, vi stiller nu om til forlovelsesstudiet. Så jeg tænkte, det sagde de da ikke. Det gjorde de. De stiller om til forlovelsesstudiet. Der sad der 3 ældre forhenværende mænd. Og de sad og sagde almindeligheder om forlovelser. Jeg tænkte, nu rejser der sig et ramaskrig. Det finder folk sig ikke i det her. Men der var jo ikke nogen, der sagde noget. Så vi har fortjent det.